Lærlingene de bliver ikke behandlet særlig pænt i firmaerne, og de er ikke så gode til at sige fra. Mange lærlinge, som er den her kommer med det her, skal vi sætte fokus på det, at det skal behandles ordentligt. Sætte fokus på, at det ikke er i orden, og hvordan man bekæmper det, og nedbryde tabu, så flere står frem. Det er højaktuelt, også i alle andre sammenhæng, at stress og pressede situationer, det er tit sådan noget, der sker, at det er stress, der udløser sådan nogle ting. Og det mangler, at det bliver en del af den moderne ledelsesstil også i vores branche, at man tager hånd om det, og jeg mener, når man giver halvdelen af årsmødepuljen på sådan en ungdomsårsmøde her, så viser det, at man vil gøre en forskel nu, og der skal at psyken skal ud af skyggen for alvor. Jeg synes, det er super fedt, at vi har en som Susanne, hun er jo på den plan ret ny, hun har siddet med en gang i FLU, og ja, faktisk kun en gang. Og hun er allerede så engageret i det her, og hun har fået 50.000 til projektet, og der kunne det jo ikke være, altså, at man kommer og så siger, at jeg vil gøre en forskel, men du får sgu lige den her skub penge, fordi du viser stort engagement.